But I don't have any. Then we play waterfall. Så bare... Og så bare sådan... Du skal jo ikke grine! Nej! Yo me a box of wine, bro. Yo me a box of wine, bro. Slå! 2, 1, nu! For helvede, Asbjørn! Nu! Ej, Asbjørn, for helvede! Vi slår dig igennem, ikke? Nej, hold det. Nej! Ready, steady, go! Det kan sgu ikke smage så dårligt, mand. Vi bruger alarm! Det er så, den kan sgu ikke smage så dårligt, mand. Ej, slap af, hvad sker der? Nej! Prøv at du er ved at blive stiv, mand. Asbjørn! Han gik i gulvet. Asbjørn! Du har ikke opdaget det der. Jo, ja. Nej! Jo. Nej! No. We can't drink here. Well. Black, I've come to get my old brother. Hvad lavede du? Nej. Jeg gjorde ikke noget. Det er dig, Thomas. Altså, hvor... Er det et break, eller hvad? Blondie. Blondie. Nu. Blondie. Ej, det var sådan rigtigt. Blondie. Blondie. Er det ikke fint nok? Prøv at se det sidste gang. Blondie. No, jeg er noget strang. No. Jeg åbner låren, der var dum. Danser og roer. Hey, Blondie. Med sjæl, Alec, med sjæl. Sådan, du ser ikke på nogen stjerne, du skal stille og roligt. Okay, gør det. Simon? Simon? Ja. Okay, okay. Nej, okay. Thomas, hvad fanden, du griner altid. Det er jo fedt. Jeg er klar. Jeg fik... Vi må også gerne lige bevæge hovederne lidt, ikke? Det var fandme for langt, det der. Fuck. Fuck. Det var altså ret på helvede. Jeg må ikke komme derover. Nej. Tilbage igen, Asbjørn! Den skød!
sætter ham bare her. Jeg taber dem. Thomas! I er irriterende, dreng. Au, sindssygt de store. Der er klar, for I tager ikke vil have hest til at tage med. Så. Jeg skal nok komme ud og løbe lidt nu. Hold da kæft. Ja. Jeg skal nok komme ud og løbe lidt nu. Jeg var på Hvordan Jeg har et billede. Nå. Jeg synes, det blev rigtig gode faktisk. Jeg vil faktisk gerne se mig selv. Kom lige herover. Mie, du skal nok få lov til at se dig selv. Ej, Gordon, det kan du godt gøre dig til. Åh, kæft, mand.